Der ser jo vores side. Vi er bare på. Nej. Der. Gammel kirke der. Hvad så, Karl? Hvor er vi henne lige nu? Vi befinder os, jeg tror vi er i Alsace. Ja. Vi er på vej hen mod Strasbourg. Snart i Alsace i hvert fald. Ja. Vi kører gennem nogle bjerge. Jeg ved ikke, hvad det er for nogle bjerge. Der fejler geografividen. Ja, det er pænt med flot. Det er sådan noget der, vi skal ud og vandre i. Ja, det er klart. Vi kommer vel til det. Ej, prøv lige se op. Hvad med at lege et lille hytte der? Jamen altså. Det er sådan noget. Ja. Altså sådan et sted. Det kunne hygge, ja. Ja, vi skal ind i Strasbourg overnat per dag. Efter en lang dag i tog med rigtig mange forsinkelser og udskydelser af tog, der kører forbi os. Og teori. Ja. Det er ud til, at vi har rammer planen. Det vil sige, efter den seneste plan. Den forrige story, som lige er kommet op, i det jeg sidder og laver den, der er det, de stjæler min rygsæk, som er sådan her. Jeg tabte nogle penge for dem, og så tog han den frem, og så vi har bare været taknemmelige for, at vi putter vores ting og sager på on the line for den gode Graham. Vi har haft en lidt stram dag. Olsen har fået stjålet sin taske. Vi har misset ikke nok med et tog, men nu også 3 tog næsten. 3 tog er ved at misse, fordi vi holder lige uden for stationen i Luxembourg. Og der er et eller andet galt med skinnerne eller teknikken, så vi kan ikke komme ind. Og vi vil egentlig bare gerne til Strasbourg, og det næste tog går først om en time. Ja, vi vil nå dem 7 minutter. Vi vil nå dem 7 minutter. På at nå dem 7 minutter. Så alt i alt lidt en skød dag. Vi glæder os bare til at komme frem. Men humøret er højt. Nej, det er det ikke. Hvad så, Jakob? Ja? Vi kommer til Strasbourg. Nej, det er en biflod til Rhinen, det her. Vi har fundet ud af, at vi sidder og døber tæerne i Rhinen nu. I hvad, siger du? I Rhinen. I Rhinen? Simpelthen. Eller, ikke nu. Nej, kan ikke helt nu. Har det været en god dag? Det har været en rutsjebanetur. Det har været en rutsjebanetur. Så det startede ret godt. Vi kom ud af hostlet i god tid. Ja. Vi er stolte af os selv. Og så gik de bare ned ad bakke derfra. Andreas fik stjålet sin taske, vi mistede en masse tog, fundet noget strække. Det var varmt. Vi skulle løbe efter tog, som vi missede. Og der var lang vej. Og så nåede vi ikke Dinant, som vi ellers godt kunne have tænkt os at se. Men så tog vi til Strasbourg. Og nu vores hostel er ret hyggeligt. Plads til os alle. Der er sådan en ørnerede, man kan kravle op i og sove. Og der er fællesbader, de ser fine ud. Og der er bar. Morgenmad tror jeg, man kan få. Men det er lidt halvdyrt. Så vi gik ud i byen og købte aftensmad. Så vi spiste falafel. Ruller. De var rigtig gode. Var de gode? Ja. Jeg kan få en solvand og en falafel til 6 euro. Milliard kroner. Hvis der er nogen, der kunne holde mig, så er det på Hej. Vil du sende en hilsen til de små derhjemme? Og til din mor. Ja, til din mor. Ha' det godt, man. Så sig det godt, hvorfor holdt du gang med klips? Ja, fordi det er fucking upraktisk med langt over. Og så jeg har faktisk tænkt over det et godt stykke tid. Jeg tænker, nu gør det ind i interrail, så vi har gjort. Nu gør vi sgu. Så du skal ske, skal vi også. Det er nu. Må du ned igennem midten, der starter? Ja, jeg bare tager midten. Nej. No. Det er 16, det er faktisk ret langt. Og så løb den tabt sammen. Den er så surrød lige nu. Ja, det gør den altid. Er du sikker på, at dit skæg det er 16 mm? Fordi at, jeg synes godt, det er mere til den lille. Nej, er det skæg af 12, for det ser ret langt ud? Fuck, det var 24. Nej.
Så må du tage skægget også, jo altså. Ja, du ser faktisk godt ud, du ser sgu godt ud. Jeg tror også, det gør. Ja, det tror jeg virkelig også bliver fint, ja. Jeg er faktisk glad for, det er en... Hvor du får sådan en mobil. Jeg vil ikke sige som mand, det er nødt til at være ærlig og sige lidt ud af. Tak, Karl. Ja, jeg synes, det ser godt ud. Nej, men jeg bliver mand, skal jo have et udskilt, og løse ud af sig selv. Ja. Det er lidt sjovt, men det synes jeg er så fedt, det der med, at du lige har en lille smule tænding, hvor det sådan lidt op, og det ikke kunne være det. Ja, men det er næsten lidt vivlagtigt. Men det er sådan lidt... Jeg siger bare, at jeg har fucking mange bøger i håret. Du kan ikke brokke dig over, altså, ikke at have tændinger, altså. Nej, jeg har jo ikke nogen. Nej, det er det, jeg mener. Det er det, jeg er nervøs over. Jeg ved ikke, skal jeg ikke bare køre 16 til at starte med, tænker du? Og så, jeg vil så give alt for ikke at have høje tændinger, altså. Disclaimer, altså, han gør det med egen lille... Jeg vil sige... Andreas, vi skal bliver du tvunget til det her? Nej, jeg vil så lige sige... Grunden til, at jeg også gør det, er fordi, at jeg skal i Livgarden om 4 måneder, og der kan man sige... Det gode ved børnetilfor, det er, at der er sådan en lille... Der er ligesom sådan en guideline her i midten. Der starter vi. 5, 2, 3... For Livgarden. Det var bare tyndere i håret, what the fuck? Der er ikke sket noget som helst. Man kan ikke se det næste. Jeg har søgt også bare... Altså, en næste mange. Det er rigtigt, jeg vil fylde det der. Spændende. Karl, nyder du det? Ja. Det er svært at imponere. Det er fucking fedt. Ja, det gør det. Det er sygt nok. Kan man smide Starry Night ind over, som sang? Det ser det. Satan, mand. Vi ser alle sammen sprællevende ud. Ja. Så der er noget sprællevende noget. Det er lort, det gider de sgu ikke. Helt hvad? Hvor er vi fint til opvaskepladsen? Det er lort. Vi kan bare fylde opvasken op nu, og så... Hvad så, Jacob? Jeg tror, jeg tænker over, hvad fanden jeg skal skære den her vandmelon ud. Eller melon. Det er smart, hvis man kunne gøre sådan her, ikke? 4 skiver Altså, hvis du bare skærer den sådan der i sådan nogle... Så er nærmest skære den sådan der, så kan man sådan køb til slagteret. lyde den på den måde. Smager nogle togler. Ja. Smager nogle peberrodssovs. Ja, det fungerer faktisk meget godt. Så kan man selv bare sådan snacks med. Jeg vil egentlig lave dem, så man bare altså ikke skulle have rester. 120 euro. Det går måske også fint. Hvor er vi henne lige nu? Vi er lige kommet til Colmar. I Frankrig. I Alsace-området i Frankrig. Ja. Så vi kommer lige fra Strasbourg, og der er sådan 30-32 grader varmt. Ja, det er skønt. Så man begynder sådan mere og mere at kunne forstå, hvorfor nogle franskmænd begynder at briste af en nogle gange, fordi de er vant til det der varme her. Jeg synes, ens lund den bliver kortere, når der er varmt. Jeg synes, man kan mærke i gruppen. Ja. Så spørger dem sådan, det er fordi det er varmt, eller om det er fordi testosteronniveauet det vil være så højt i gruppen, at vi er nødt til at gøre noget ved det. Og så... Helvede.
Ikke så meget. Ikke så meget. Har du noget at sige til... Ikke andet end sindssygt dragt. Og jeg er glad for at være fremme. Jeg hørte du godt det der med den der... Var vi indkøbscenteret? Nej, hvad skete der der? Jeg sad en medarbejder, og der var... Der sad en medarbejder, der var bare kø til langt ud på... Altså, i midten af indkøbscenteret. Og så havde de sådan en self-checkout. Og der måtte vi ikke gå i. Fordi vi havde så mange varer. Så vi stod kø, der var der kun noget med at gik over til der, hvor der var self-checkout. Og gik vi tilbage. Og der var totalt junglelov. Altså, folk snød foran og alt muligt. okay. Det var lort. Jeg kan huske, at jeg Så er det godt, det her. Kan du huske kjolen? Ja, det hedder vi med nu. Hvad så, Karl? Skal lige se fra alle vinkler. Godt. Jamen altså, det skal nok blive stærkt. Jeg skal bare lige have fundet ud af, hvordan jeg skal klippe det.